Det er bare ikke rigtig huske, hvad vi laver. Nej, det er også det, vi skal prøve. Ja. Altså, en løftning. Bare. Ned, og så bare ja. Det samme igen. Så du kan det jo. Ja, der er. Ja, der er. Og så skal vi væk. Er det en finger, eller er det en? Altså, det er noget med en finger, men jeg tror, vi gjorde ikke. Jeg tror, vi gjorde sådan. Så slutter vi ud for de bar. Ja, vi skal bare ved og gøre 6 pirouetter. Ja. Sådan. Og Toni slutter på et slag. 3, 4, 5, 6, 1. Ja, så gør I bare brugt til siden der. Er det samme som dig? Ja, akkurat. Så er det lige. Jeg slutter her. Du ser, jeg slutter lidt. Du kan se, der på den side. Så går vi væk. Ja, på den måde. Ja. Og så står vi sådan. Og nu går vi ind til at se. Vi venter altså. Ja. Så har vi, ja, jeg ved ikke, i Barne siger, der har vi sådan en proposition. Så er det. Jamen, kom bare med den. Hva? 7, 8. En branche til. Og så har vi begge to. Jeg tror, du har en. Jeg har en piqué. Og jeg tror, Erik har en sådan en. Og så tager han. Nej, det er, ja. Så slutter jeg altså ikke her fisk. Jo, det gør du. Du skal se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Der plejede jeg at slutte på 6 i en arbejds. Men mindre du vil have, spørger dig. Og så bare lige sige ned op. Ja, det er det. Det er det, du har? Ja, så skal jeg altså prøve at tage en slutte. Der. Så kan du rette her. Undskyld. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6,